Hej alle sammen, jeg håber I har en mega dejlig aften. Jeg vil nu forsøge at lave 147 i Y-line-up. Starter med en lang rød, og så er det selvfølgelig bare at tage den derfra. Jeg har taget en lille mikrofon på her, og så vil fortælle, hvad der sker undervejs i breaket, og hvad min plan er med selve breaket. Så lad os bare gå i gang. Så er vi i gang. Lad os prøve at fjerne de to røde her på hver side af sort, så er der mere plads. Allerede skidt spillet der. Lad os tage den midterste røde i stedet for, så vi bare får en bedre position på sort. Midt i lommen. Jeg vil gerne så hurtigt som muligt få fjernet de røde, der ligger heroppe omkring, så jeg stadigvæk har de her til rådighed, hvis jeg får en dårlig position. Så vil du lad os prøve allerede at tage den her til midten. Træk ned i banden op til sort. Sådan der. Der er selvfølgelig nogle røde, man gerne vil af med hurtigt. Blandt andet den der også, nede i banden. Det er bare irriterende at kigge på, og det betyder også, at man ikke rigtig kan komme ned rundt om her, fordi den er i vejen. Så nu lad os prøve ind det næste par stød her, og få den fjernet. Det kan vi allerede gøre nu. Perfekt. Stille og roligt pot på rød, og så er position på sort garanteret. Lad os gå ind i banden og satse på, at vi lander på en af de røde her. Måske den i midten eller øverst her. Det er det sværeste. Bum. Helt perfekt. Skidt. Igen. Selve pottet på sort er ikke særlig svært. Det er mere bare at holde den hvide her nede ved de røde. Men det burde ikke være noget problem. Helt perfekt. Og det betyder faktisk, at jeg kan tage den røde her til midten og trække stille og roligt ned til sort. Smukt.
Lad os prøve at lande her omkring og få fjernet de 2 røde op ved midten her. Ja. Fik desværre ikke nok power. Nu er det ved at være, nu skal jeg fokusere på at fjerne de røde herovre omkring pink. For jeg har snart ikke flere røde her. Vil du bare lade os tage den her i stedet for? Så holder den her på den her side. Skidt. Og alt for langt ned der. Vil du være, vi prøver at lande her omkring. Tæt på rød, op til midten. Og hvis det skulle gå helt galt, så har vi heldigvis de 2 røde under pink. Det er faktisk okay, det der. Det er smukt. Ind i banden, ned til sort. Og det er også helt perfekt spillet, det der. Helt perfekt. Så er det med at lande forhåbentlig på den øverste røde her. Og skulle jeg komme for langt, så har jeg stadigvæk de 2 røde her. Det er bare med ikke at komme for kort. Det er faktisk lidt skidt. Det er meget skidt spillet, det der. Kan jeg ikke engang tage nogle af de 2 røde der? Nå. Så den her. Så prøver vi igen. Ved du hvad? Jeg går faktisk ikke efter nu. Man kunne tage en dobbelt til midten. Selvfølgelig få den her væk og lande hernede, men alt for risky. Så vi prøver at tage den her og lande lidt højt på sort. Men det er fint nok. Det er fint nok. Nu kunne man spille med højre skæv her og lande her, men den er bare alt for risky, for kommer herop, så er jeg bare færdig. Kommer herned, så er jeg også færdig. Så det vi gør, det er, at vi kører, hvis jeg her, tager den her, 2 bander og lander i det her område her. Alt her, det er perfekt. Selvfølgelig vil jeg gerne have fjernet den her røde, det er den mest irriterende. Så ja, nu er det 100% tempoet, der skal fokus på. Kom så. Og det er skidt det der. Den skal løbe, og den løber ikke nok. Nej. Det er så ringe spillet det der. Det er så dårligt spillet. Det var det eneste, jeg ikke måtte gøre. Og lægge kort på. Nå, ved du hvad? Nu vi gør, det vi gør nu, ikke? Vi fokuserer udelukkende på at potte rød. Få hvid til at løbe i den anden røde. Forhåbentlig skubbe rød ud fra banden. Ligge omkring her og lande på sort. Kom så. Let's go. Det er lidt mirakler, men igen, der skulle ikke andet at gøre i det sted her. Come on. Og ved du hvad, det er faktisk ikke helt dårligt det der. Selvfølgelig totalt svært sort. For jeg skal også holde den til den røde. Men alt okay her, eller omkring her, det er fint. For helvede, mand. Igen, super tough shot. Hvis jeg også får rød og skal ned på sort igen, men
Jeg har selv bragt mig problemer. Og så ikke være en idiot, der skriver i kommentarfeltet. Det er jo ikke Y-line op, hvis du først rykker en rød. Shut up, bro. Prøv at lave en selv, ikke? Anyways. Fuld fokus på sort. Og så, ved du hvad? Jeg prøver at komme ind her, og skal ligge lige der. Fordi hvis jeg lander her, så er jeg stadig fucked. Så vi prøver at køre ind bag rød. Så du kommer for langt, så har jeg et sygt svært pot hertil. Så du kommer for kort, så har jeg heldigvis også op til det grønne hjørne. Ved du hvad? Let's go. Ind bag rød. Helt perfekt. Du kunne være lige her. Nu skal jeg lige pot sort først. Kom så. Sort er der. Kommer ikke ind bag rød, måske om. Det er fint. Det er fint. Det er heldigt. Det er fucking heldigt, men det er fint. Det tager jeg kraftigt med gerne, den der. Okay. Det var ikke lige den afslutning, jeg skulle, eller havde forestillet mig i hvert fald. Men igen, fuld fokus på pottet selvfølgelig. For hvid omkring herned. Og så er det selvfølgelig bare 2 bander op til gulen. Men igen, fuld fokus på denne her røde. Den er ikke nem, men hvid til at ligge omkring. Her, jeg vil helst ikke ligge lige på, jeg vil heller ikke ligge for højt op, så hvid skal ligge omkring lige der, eller som Candy vil gøre. Anyways, fuld fokus på rød selvfølgelig. Pottet, det er det absolut vigtigste. Nu går vi her, kom så. Og den er der. Hvid er også udemærket. Kommer lidt for langt ned på sort. Det er katastrofe, det der. Kæmpe katastrofe. Det er igen så dårligt spillet, som det kan være. Den ligger næsten lige på sort. Der er ikke så meget at gøre, end at ligge hvid her og gå efter mirakelpot på gulen. Ved du hvad? Fuld fokus på sort. Og så deres kryds fingre for gulen. Sort midt i lommen. Stop for helvede. Jeg kan se gul. Det er et tough lang pot, ikke? Skal rundt 2 bander og ligge på grøn. Men hvis der er nogen, der kan, så er det mig. Kom on. Fuld fokus på pottet. For det er 147. Den er der kraftedme. Kom så, ikke kys. Den er så godt spillet, det der, mand. Den er der nu. Kom nu. Sorry, men det er så høretelefoner på. Jeg ved, der råber meget højt, men det er så hjernedødt godt spillet under pressure. Nu er det bare over på broen. Den ligger også perfekt. Helt perfekt. Nu er det selvfølgelig bare ned til blå. Og stop. Og den er perfekt. Den ligger der. Let's go. Bum. Nu synes du selvfølgelig ikke at fuck op på blå her. Skal vi lige se her. Grunden til at jeg lige kigger, det er fordi jeg vil helst ikke komme for langt ned og ligge her, så jeg fucker op. Så ved du hvad? Jeg dropper en bare i, ligger hvid her, og så pink. Garanteret. Det er så godt spillet, mand. Det er så fucking godt spillet, mand. Helt perfekt. Helt perfekt. Bjergård. Perfekt til at stunne ned på sort. Boom. 140. Let's make it a 7. Come on.
Den er der sgu. 147. Se om der andre kan den. Det var en fornøjelse at prøve. Det gik ikke så godt, som jeg havde håbet på. Selvfølgelig er 147, men det blev lidt kaos til sidst. Men igen, 147, det er det vigtigste. Skriv gerne i kommentarfeltet, hvilken øvelse jeg skal prøve at lave næste gang og lave 147 i den. Nu har jeg gjort det i T-line-up og nu i Y-line-up. Så let's go. Håber I får en dejlig aften.